Mit navn er Rolf Novotny, og jeg er uddannet fra Kunstakademiet i København 2009. Jeg ved ikke, hvor idéer kommer fra rigtigt, men altså jeg tror, fra sådan en cykler en tur, så kan man godt lide, hvordan nogle bestemte cykelstativer ser ud, for eksempel. Så værdsætter man det, tager man det videre, og så er der et eller andet nedløbsrør, eller sådan, og så ser man noget fjernsyn. Toget Thomas, for eksempel, er jeg meget optaget af. Og så bygger man videre på det. Jeg arbejder ikke særlig sådan materielt i atelieret, faktisk. Det ser lidt sådan ud nogle gange på mine værker, men mine ting opstår meget hurtigt, egentlig. Altså, jeg går i lang tid, og så har jeg sådan en visualiseringsmaskine, der kører. Og jeg forsøger at få tegnet skitser og sådan noget. Jeg får ikke gjort det særlig meget. Og det meste af tiden, jeg bruger i atelieret, det er at spille guitar. Eller at sidde på Facebook. Men det er ikke sådan. Men ja. Så jeg har meget sådan en visualiseringsapparat, der kører i mit hoved. Og det er lidt tungt. Det kan godt være tungt at bære rundt på. Fordi man hele tiden skal forestille sig, hvordan tingene skal se ud eller sådan noget. Og så ændrer de sig ligesom i mit hoved. Hvornår er det værk færdigt? Jeg tror, jeg ved det, når jeg føler, at nu burde jeg stoppe, før det går galt. Ligesom. Og når jeg kan mærke sådan, nu har jeg arbejdet for lang tid på det. Nu burde jeg have været færdig før. Og jeg har gjort det flere, ja, fordi det har jeg prøvet så mange gange. At man har arbejdet for lang tid på det. Og så var det faktisk færdigt 2 timer tidligere. Jeg ved ikke, om jeg er doven eller sådan noget, men jeg er ikke så god til at presse mig selv til at begynde at producere. Og så er jeg bare sådan halvt i gang hele tiden. Og helt, altså uden at være, ja. Jeg er altid sådan en mellemstadie, synes jeg. Så kommer en deadline, nu skal jeg blive færdig. Og så pludselig så popper det op. Men jeg har hele tiden haft sådan en romantisk idé om at have sådan en værkstedspraksis, hvor jeg kommer og prøver ting af. Men jeg tror bare ikke, at jeg fungerer sådan som menneske desværre. Det er det, der er ærgerligt, fordi det vil gøre tingene meget lettere, men så bliver det nok også bare anderledes. Ja, jeg ved det ikke. Det kan en dag måske.